Hjertelig goddag alle sammen og velkommen til denne YouTube-kanal. Jeg har lige startet den, og nu skal vi fandme i gang. Jeg har tænkt længere over at begynde at lave en YouTube-kanal, men jeg har ikke sådan vil. Jeg har ikke vidst, om jeg har tid til det og de ting. Men nu starter vi sgu på den. Ja. I dag, den første video her, det bliver nok mere sådan lige vi kigger på, hvad der kommer til at ske på kanalen. Videoer. Så det starter sådan en dag i november 2000. Okay, den måde, den kører vi på. Okay, jeg kommer til at lægge en masse videoer op. Jeg går på efterskolen, der kommer også nogle videoer op på. Så det bliver altså meget blandet. Ja. Det bliver ikke der sted, der bliver filmet for det meste. Der bliver filmet her lige nu, fordi det er nu, jeg har til at filme. Og det er nu, jeg har ro til at gøre det. Så jeg har ikke noget mål om, hvor mange abonnenter jeg vil have. Jeg gør det ikke for at være kendt. Jeg gør det, fordi at jeg kan lide at gøre det. Jeg elsker at gå rundt og filme. Og jeg synes bare generelt, det er hyggeligt at gøre sådan noget. Så det er faktisk derfor, jeg gør det. Jeg gør det ikke for at blive kendt. Der er en, der spurgte mig engang, Sebastian, uanset du har tænkt dig at begynde at lave YouTube, er det for at blive kendt på det? Så jeg tager til den nej, jeg vil ikke gøre det for at være kendt. Jeg vil gøre det, fordi jeg kan lide at gøre det. Hvis man så bliver kendt, som jeg ikke tror, jeg gør. Men lad os nu vedtage, at det gør jeg. Jamen, så er det ikke noget med, at jeg vil blive arrogant eller noget som helst. Så vil jeg bare, nej, altså, jeg gør det jo ikke for at være kendt. Jeg gør det jo, fordi jeg kan lide at gøre det. Så. Men det var i hvert fald alt for den her gang. Der kommer en ny video op i helst i morgen. Det regner jeg i hvert fald, når det gør. Vi ses derfra.